Jeg vil gerne give lidt et syn på, hvad kropsterapi kan være i mit univers. Kropsterapien, det handler meget om helhed og kigge på det hele menneske. Og nu har vi Clara, der ligger på briksen her. Nu bad jeg min klient om at ligge ganske afspændt på briksen, dog med armene ned langs siden. Noget af det, jeg kan se, det er, at håndledet kipper lidt her. Man kan se, at den bliver løftet lidt her. I det, den bliver løftet her, så sker der noget på skulderen. Det samme sker herover i den anden side. Det giver mig lidt en indikation af, at skuldrene, det handler noget om det indre rum, noget af den måde, vi passer på, måden vi trækker vejret ned i lungerne. Lungerne er meget vores rum, i det her tilfælde dit rum. Det hernede er meget beholderen for følelserne. Og hernede er i vores perspektiv, her lever jeg, og her overlever jeg. Så kropsterapien handler meget om at facilitere et rum for klienten. Og meget for det rum, som jeg skal facilitere for dig i en behandling lige nu. Det jeg så kigger efter, det er, hvor det i åndedrættet ligger. Oftest så ligger det her på mange af os. Vi overlever, fordi vi skal tilpasse os. Men hvordan er det, man tilpasser både sig selv og sine egne ønsker og behov, samtidig med, hvordan er det, vi tilpasser os verden udenfor? Det vil jeg så kunne kigge i, når man går ned og mærker især på, hvordan klienten trækker vejret. Så prøv at trække vejret ind ad næsen. Ned i maven og ud. Så er det, jeg lytter til meget din måde at slippe åndedrættet på. Bliver det, hvor jeg puster det ud, eller bliver det overgivelsen, der overgiver mig til mig selv. Når jeg puster ud, så bliver det meget mere mentalt. Så i kropsterapien handler meget egentlig om at facilitere et rum for dig. Så kan det andet være teknikker, jeg kan løsne. Brystet op, især til brystmuskulaturen, som igen går ind på lungen, og lungen er der eget rum. Så lægger jeg mærke til, hvordan er det, du holder armen. Nu slipper jeg hånden. Så det vil sige, lige nu er du lige så meget på min banehalvdel, som på din egen. For du ved ikke, hvad der skal ske med din hånd. Og det er noget af det, der sker rigtig tit, når man får behandlinger, at klienten faktisk holder og hjælper, til trods for, at klienten skal lægge her for klientens egen skyld. Så kropsterapien bliver hele tiden, hvordan kan jeg give dig en tillid? Så du har tillid til dit eget rum, men også tillid til, at jeg er her for dig. Så generelt, når man arbejder med kroppen, så handler det egentlig ikke om de mirakler, eller det, man tror, der kan ske. Men jo mere vi faciliterer et rum for mellem behandler og klient, men på klientens vilkår, så er det der, vi kan komme ned og mærke, hvad er det for en spænding, hvorfor er det, jeg holder, hvorfor er det vigtigt at tænke på andre mennesker, i stedet for at tænke på sig selv. Så det er meget det, som kropsterapien egentlig handler om, det er at skabe et trygt rum, hvor kroppen kan slappe af og give slip og overgive sig til sig selv. Så hvis nu du kigger lige op og lukker øjnene, så kan jeg bedre holde et rum for klienten her og trække vejret dybt. Og trække vejret ind ad næsen, ned i maven, og så se om du kan komme ind og mærke mit den her. Og det her, det er helt naturligt, at de fleste mennesker af os, vi bliver mere tænksomme, det vil sige, at vi lærer at styre åndedrættet med hovedet, i stedet for bevægelsen. Så prøv at trække vejret herned og igennem mine fingre. Ja, prøv at gøre det lige modsat, så du laver en ballonmave på indånding, så skubber maven udad. Og lad maven falde indad på udånding. Godt. Og igen. Og det her kunne lige så meget være til en stressrelateret behandling, fordi lige så snart jeg kan se og klare trækker vejret, så kigger jeg lidt på reaktionen, der sker omkring munden, det der sker på halsen, og så kan jeg se, hvor god klienten er til at holde sit eget rum. Og ofte så det her vores beholder, men beholder for følelser, for tankevirksomhed, for stress. Og jo mere jeg kan være hernede, jo mere kan jeg give slip, jo mere kan jeg slippe det, der ligger heroppe, som er kroppens bedste apotek. Så det er meget af det, kropsterapien handler om. Det handler hele tiden om. Det er ikke så meget om teknikkerne, men hele tiden om at handle om det rum, der kan skabe sammen. Og jo større tillid klienten har til sig selv, jo nemmere er det at gå ned og arbejde med de problematikker, der kan være.